God aften. Vi står på tærsklen til et nyt år. Et år fyldt med nye muligheder og nye udfordringer. 2024 var et år med begivenheder, der fik os til at ryste på hovedet og spørge, er det virkelig muligt? Vi kan selvfølgelig ikke starte et nytårstale uden at nævne det, vi allerede har haft en holdning til, om vi ville det eller ej. Jeg taler her om to personer, der har præget vores tid på en måde, som de færreste kunne forudse. De siamesiske tvillinger, Trump og Elon Musk. Angående Musk, så vil jeg starte med at sige, at jeg har stor respekt for hans visioner og opfindsomhed. At kunne tænke sig op på Mars som en potentiel feriedestination. Det kræver i hvert fald noget. Men vi må også se Musk som en slags moderne digital gud, som har skabt en verden, som vi alle kan være en lille smule nervøse for. Mens han forsøger at redde verden for os alle med en enkelt elektrisk bil i garagen og satellitter på himlen. Men tænk nu, hvis han kunne få os til at tænke på, hvordan vi behandler jorden først. Og hvad har vi så lært af de to personer, der har givet os så mange grå hår i hovedet? Måske er det en påmindelse om, at vi skal tage ansvar for vores handlinger, uanset hvor magtfulde de måtte være. Det kan være, at det ikke er nok at have en god idé. Det handler også om at føre den ud i livet på en måde, der er ansvarlig og bæredygtig. Vi kan ikke bare lade tingene være, som de er, og tro, at nogle andre ordner dem for os. Og angående Trump og hans tanker om at købe Grønland, så synes jeg bare, at vi skal lægge ham på is. Ligesom hans tanker om at overtage Panama-kanalen, så kan han sejle sin egen sø. Og hvad med Canada angår, der tror jeg, han har for høje tanker. Lad os i 2025 både være kloge og modige og gøre os umage, og lad os grine af de absurde situationer, som verden serverer for os, men lad os også tage ansvar for de valg, som vi træffer. Vi skal ikke vente på, at Mars bliver en turistattraktion. Vi skal ikke vente på, at en milliardær beslutter sig for at redde verden. Her på den sidste dag i år, hvor vi ser tilbage, så har vi haft op- og nedture, men vi har også haft noget konstant at vende tilbage til. DR1 og TV2, de er blevet vores pålidelige følgesvende i de lange, kolde, mørke aftener, hvor vi har haft kigget på det samme og det samme 1000 gange. For hvem har ikke helt uden at ville det fundet sig selv på sofaen, mens en genudsendelse af Matador ruller hen over skærmen? Vi vender også tilbage til det, der sker, når vi er alene i ødemarken, eller i hvert fald kan føle som om, at vi er. Vi står over for det store spørgsmål, hvad skal vi spise? Er der nogen, der kan relatere til at stå i køkkenet og kigge ind i et halvtomt køleskab og håbe, at der dukker noget magisk op? Så kan man føle som at være med i en moderne version af Alene i Vildmarken. Det er ikke nok bare at have maden. Nej, man skal også selv tilberede den. Det er jo ikke som at få maden serveret i en restaurant. Det er den ægte version af overlevelse. Jeg har flere gange stået med en pakke havregryn og tænkt, det er nok det bedste, jeg kan finde på. Og så er man der, alene med sit lille måltid, og måske en genudsendelse af Alene i ødemarken. Det nye år står foran os som en uskyldig batteridrevet bil, klar til at rulle afsted. Men spørgsmålet er, om den har nok strøm til at komme hele vejen. Vi lever i en verden, hvor elbiler ikke længere bare er for dem, der gerne vil se virkeligheden. Nej,
Nu er elbilen blevet et symbol på at være moderne, ansvarlig og miljøbevidst. Den er blevet et statussymbol. Og lad os så være ærlige, det er jo svært at virke moderne, hvis man sidder i en dieselbil, der lugter af fabrikslokale. Ja, man bliver næsten helt flov. Når man køber en elbil, så får man ikke kun et køretøj, men et forhold til en ladestation, et forhold til strømforbruget og et forhold til sin bank. Først og fremmest er det fantastiske fordel ved at køre en elbil, det er, der er ingen oliepletter i garagen, og ingen stinkende udstødningsgasser, og ingen larm, når man starter den. Og så kan du køre igennem byen og føle dig som en moderne, stilfuld helt, der redder planeten med en enkelt kilometer ad gangen. Hvem vil ikke gerne føle sig som en med god samvittighed? Hvad så med vores trofaste dieselbil? Er vi klar til at sige endelig farvel og slut? Er det dieselbilens sidste brøl, vi her er vidne til? Vi kan også se frem til et nyt år, fyldt med håb og drømme, og masser af genudsendelser, for hvis der er én ting, vi kan stole på her i livet, så er det tv, der holder os med selskab året rundt. Vi har alle sammen fundet os selv i uundgåelig situation, når vi sidder der i sofaen grænsende til at falde i søvn, og pludselig er tilbage til 2008 med et afsnit af Bonderøven igen. Og hvad skal vi så sige om Nikolaj og Jørgen fra Nak og Æd? Jeg lader os ikke glemme, at vi er et folk, der er blevet vant til at klare os selv. Og når vi ser de to jagte vildt og grille det, vi normalt vil købe i et supermarked, så bliver vi på en eller anden måde inspireret på at tage ansvar for os selv. Vi ser deres vilje til at lære os, hvordan man gør, og deres mod og deres humor, så tænker vi måske, hvis nu jeg kunne gøre det samme. Der er tid til at samle os og reflektere over året, der er gået, og kigge frem mod det nye år. Men lad mig lige huske på én ting. Jeg synes, vi i det nye år skal hæve glasset for vores kvinder. Det har de fortjent. Mens vi har kæmpet for at få lidt plads og tid til at sidde ned, så har hun fået vasketøj til side og fået ordnet det, der skal ordnes. Og måske lavet et eller andet himmelsk måltid, der får os til at tænke, er hun et menneske, eller er hun et vidunder fra en anden verden? Vi mænd er jo ikke altid de bedste til at få øje på det hele. Vi står måske og kigger på stakken af vasketøj, og så tænker vi, nå ja, det må være noget, der løser sig hen ad vejen. Så alle I kvinder derude, der har fået arbejde gjort, og som har født vores børn, og ellers har taget hverdagen med et smil, og som får hjemmet til at føle et sted, hvor vi altid kan finde hvile og ro, det siger vi 1000 tak for. Må 2025 blive et år, hvor vi alle tager ansvar, og hvor vi forhåbentlig finder ud af, hvordan vi navigerer i en verden, der til tider føles som en politisk reality-tv-serie og en futuristisk drøm på samme tid. Må vi være kloge, modige og ja, en smule skeptiske. Så bliver alt så godt. Godt nytår.